Godmorgen alle sammen. Hjertelig velkommen til den her vlog. Klokken er lidt over 6. Jeg skal ud i lufthavnen, fordi at jeg skal til Bornholm i dag med Hippo. Det skal nok blive rigtig godt. Nu sidder vi ude i lufthavnen. Klokken den er 07:10. Kan jeg se lige foran mig på et ur. Thomas, han var ved at komme på sent. Nej, jeg var. Er du okay? han kørte, altså jeg var, han kørte sammen med mig og Matti. Matti kørte mig og Thomas herud. Og Thomas var helt i panik, fordi vi var her halvanden time inden næsten. 50 minutter, men stadig. Vi skal til Bornholm. Se hvem der også er her. Det er levende Tivoli. Nå, men i hvert fald så skal vi til Bornholm i dag. Det er du da. Vi skal alt muligt. Eller jeg har aldrig været i Bornholm. På Bornholm. Og jeg glæder mig vildt, jeg har faktisk spillet til Bornholm altid. Det er rigtigt. Nej, men lang tid, fordi jeg har hørt, det er så pænt. Lang tid om det. Og har god mad, og så skal vi klatre og sådan noget. Det tror jeg, jeg vinder i. Så det bliver mega sjovt. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Ja, du er træt. Ja, hvorfor skal vi så op så tidligt? Tidligt værre ja, på noget? Ja, det er rigtigt. Vi er her nu. Bornholms lufthavn. Yeah. Bornholmis. Er den meget lille, den her lufthavn, fornemmer man? Det er verdens mindste fly. Altså, jeg har aldrig... det er det der fly. Jeg har aldrig nogensinde været... Hvor er du sjov, Thomas Hifner. Jeg har aldrig nogensinde været med så småt et fly, og jeg var sådan lidt nøjeren, men det gik godt. Nå, men nu er der nogen, der skal have deres bagage. Nå, nu er der en dame, der skal hente os, tror jeg. Det her, det er bagage. Fuck, hvor er det sjovt, mand. Okay. Ej, nå, ja, der er jo typer, der har bagage med. Er det ikke trygt og godt? Til to dage, det er meget sjovt. To dage? Ja. To dage. Det er så to dage. Det er så dumt. To dage. Ej, kommer man så ud? Ah! Det er ikke ligesom Københavns Lufthavn, det her. Ja, det er nærmest ligesom Aalborgs Lufthavn. Det der. Ej, prøv lige at kigge. Der er en ende der og en ende der. Det er ikke som Aalborgs Lufthavn. Det er også en lille brudt lufthavn. Nå, så er vi ude nu. Bum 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 bum. Bornholm. Kan vi ringe til taxa? Direkte. Læg røret og afvend 5 sekunder. Oh. Fuck, hvor er det sjovt. Nu er vi simpelthen ankommet til granitbrød. Det ligner noget fra Hunger Game. Laura, hun kommer senere. Og det er faktisk, hun er så god til sådan nogle ting her, så det er lidt ærgerligt, hun ikke er her. Du kan ikke køre den vej. Vi skal mødes med en Bornholmer nu. Tror jeg. Det ved jeg ikke. En, der ved noget om at klatre, der kan give mig en sele på og gå mig ved luffer, så jeg ikke slår mig. Nu er vi faktisk kommet herned, hvor vi skal klatre. Vi har mødt Anders, som er derovre. Der har en masse greb i livet, som jeg skal have på. Men vi skal hen på børnebanen nu og øve, og bagefter skal vi hen på den sorte bakke. Det hedder den nok ikke, men... Nå, det her, det er Kravlegården, hvor vi skal lære at klatre. Det skal nok blive meget spændende, jeg tror. Jeg føler mig bedre, end jeg er. En myg. Jeg ser en myg. Jeg kan høre fuglen igen. Yes! Kom nu! Var det ikke fedt? Jo, jo. Han har siddet der i 4 minutter. Men han bliver ved med at kæmpe, det er godt. Den er for lille til mig. Jeg har bare et kæmpe hovedtøs. Der sker noget her, okay. Men nogle fisk og noget og grabber, så det skal vi nok vinde. Så hedder det den cykeltur nu. Vi har fået nogle cykler, som vi skal cykle på, og jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg er jo bare blevet sådan en, der cykler i mine vlogs. Af lånte cykler. Men ikke mindst du vlogger. Er du sindssyg? Har du slået dig på en cykel engang? Hvor er cykelhjelmen egentlig henne? Prøv at, det er faktisk for dårligt, at vi ikke har cykelhjelmen på, men de har ikke nogen på Bornholm. Nej. Jeg ved ikke, hvad det er. Det har de heller ikke i Frankrig. De er ikke nået hertil endnu. Men altså, det er jo også nærmest et andet land. Så. Der er ikke så meget trafik. Så jeg tror, vi klarer den. Der er til gengæld fucking mange bakker, og det er så uoverskueligt for mig. Vi er nu ankommet til det sted, hvor der lige om lidt skulle være en festival. Derinde, tror jeg. Christine, kan du se det her sted over? Prøv lige, kan du ikke lige filme det med vloggen?
Det er nok cirka her, du knækker dig med et par timer. Jeg knækker mig ikke, det ved du også godt. Jeg bliver mamma. Også for manager Thomas. Det er jeg altid. Men i hvert fald så er vi på vej op til festivalen nu, og vi har cyklet herned, og det var fucking hårdt, lad mig være. Det var psykohårdt. Mig og Emilie er enige, er det ikke rigtigt? Jo, vi var sådan. Vi var sådan her. Synes du også, det er hårdt? Ja. Ja, ej, det var så sygt, men det var fordi, der var sådan nogle Teletubbies-bump. Sker der? Okay, husk hende. Hun var engang relevant, det er hun ikke. Det var delicious. Altså, Victoria er min gamle manager. Men vi sidder backstage og har drukket. Men i hvert fald, så er der snart nogen, der spiller, vi gerne vil se. 8:30. Ja, og jeg skal tisse for 15. gang lige om lidt. Og Laura kommer om 2 timer. Hvem er Laura? Kai! Nå, Laura! Ja, ja, ja. Og Johan er lige kommet, og alle er her næsten ud over Laura. Men link in description og altså bare Vigilicious på Instagram, ikke? Nå ja, men vi hygger i hvert fald mega meget midt i en skov, og der er hængekøjer. Har fucking der er hængekøjer. Har fucking og, og fribar. Så det kører. Kaffen er indtrådt i mit system. Jeg skal have kaffe. Jeg har seriøst været fucking vågen i... Vil du gerne være med? Nej, jeg behøver ikke. Jeg har været vågen i alt for mange timer. Jeg har kun sovet 6 timer og 35 minutter i nat. Jeg skal mindst sove 8, ellers så fungerer jeg ikke. Jeg mener det. Det skal du. Det er rigtigt. Og du er, altså... Hun bor lige ved siden af os. Jo. Ja, altså på hotellet. På hotellet, ja. Så, så I skruer bare ned. Altså, vi har jo højtaler inden vi også, jo. Ej, hej. Ja. Ej, det håber jeg så meget, I har, så vi simpelthen lige kan fyre op på en forfest. Laura kommer, er ikke kommet endnu, men kommer forhåbentlig lige om lidt, og det glæder vi os meget til. Det er jo min sovekammerat. Du tænker en anden form for drink. Jeg kan hvorfor står du der? Det er fordi, jeg er blevet VIP. Laura er kommet! Yay, Laura er kommet! Laura, med noget. Du lugter sour med nøgen. Nej, det er barbecue. Same. Jeg spiser simpelthen på den her. Nu er jeg her. Yes, og det hallo, er så godt. Hallo, kan I lige filme her? Jeg gider ikke gøre det her mere. Hvad vil du nu? Hej. Hej. En drummer. Hej. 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 Ja. Dejligt. Hej. Jeg kom lidt sent. Sådan er det jo. Har du set, Thomas er bag barn? Det er jo forfærdeligt. Det er jo fuldstændig forfærdeligt. Det der sker er, at jeg sidder i min sofa helt træt og sådan, jeg har virkelig sumpet og set Netflix hele dagen. Og så har jeg spist en hel pakke af dem her, fordi de er mega foderen. Den her pakke har stået på mit køkkenbord i 10 timer nu. Jeg har ikke åbnet den, fordi at jeg har sådan, jeg ved ikke, jeg har sådan været sådan lidt... omkring det, fordi jeg er alene hjemme, Mads er ikke hjemme. Så nu tænker jeg, at jeg vil åbne den. Har jeg ikke et eller andet? Det er meget spændende det her. Fordi at jeg tror og er sikker på, at den her pakke er noget med guldtjuven. Det er en kasket, som vi tager på. Tillykke, du er nomineret til guldtjuven 2018 i kategorien. Find svaret ved at bruge den i et mørkt lokale ved den første til at offentliggøre, at du er nomineret. Så det, jeg skal finde, er på den her t-shirt. Okay, det her, det er jo fucking spændende. Nå, det her, det er en t-shirt, hvor der står guldtjuven på. First grade på. Hvad står der her? Ej, der jeg kan se det uden den her fucking lampe. Der er 2 kalorier. Årets serie, yes! Og årets videoskaber, som er det der er årets YouTuber, tror jeg. Ah, jeg har chills, fuck hvor sindssygt. Årets serie, årets videoskaber. Årets serie, årets videoskaber. Da-dam, man! 2 kategorier i årets guldtuben. Underlig! Okay, nu facetimer min mor. Hej mor! Hej smukke! Vi er nomineret i årets serie! Yay! Er du glad? Ja, yeah, hvor fedt, mand! Det er sygt nice.
Det er sgu da mega godt. Du må gerne få den her kasket, hvis vi vinder. Så vil jeg også takkes på scenen, hvis du vinder. Ej, det går jeg i hvert fald ikke. Hvad tror du, mor? Nej. Nå, men vi skal lige opfordre folk til at stemme på os nu. Ja, men de skal da stemme, hvis de synes, den er god. Ja, I må faktisk virkelig, virkelig gerne stemme. Det kunne være mega sejt. Så facetimer jeg til mor på scenen. Ej, så er jeg den ældste, der er med i at vinde en pris, hvis vi vinder trods. Jo, det er ikke engang løgn. Jeg har taget fri den dag. Jeg skal se Guldtuben hele aften.